Hej, velkommen til SM Kostskole. Skal vi gå ind og kigge på stedet? Vi er på kostafdelingen, hvor eleverne bor. At gå på kostskole betyder, at man bor der, hvor man går i skole. Det er der nogle fordele ved. Der er faktisk ikke så langt i skole. En anden god ting med at gå på kostskole er, at man kan ikke rigtig pjekke, fordi man bor på skolen. Jamen, altså, eleverne kan bo på enkeltværelser eller dobbeltværelser, og det er jo sådan lidt efter, hvor gammel man er, og om man er en dreng eller man er en pige. Der er nogle forskellige ting, der lige skal passe sammen. Men det, der er rart ved at bo på en kostskole, det er jo lige så snart man går ud af sit værelse, så har man 30 kammerater at vælge imellem. Så der er liv og leben. Det er en lille skole, så alle kender alle, og det er sådan et familiært miljø, hvor ungerne har mulighed for at overskue hverdagen og de rammer, de er inde i. Der er et meget socialt liv heroppe, og det er jo også en af de ting, så nogle af de kompetencer, som vi synes er vigtigt, at eleverne får med sig, det er at kunne begå sig blandt jævnaldrende og ligesindede. Gå på SM Kostskole, det er rigtig fedt for mig især, fordi jeg har haft det, som jeg har haft derhjemme. Og komme væk derhjemmefra og møde nye mennesker, jeg tænker ikke over tingene derhjemme. Når jeg er heroppe, så koncentrerer jeg mig om nuet og min fremtid og min uddannelse. Og det er rigtig fedt at mærke, at man kommer videre i livet. Det er så vores spisesal og køkken. Det er her, vi spiser vores frokost og vores aftensmad. Så har vi nogle mellemmåltider. Vi har noget, der hedder tomad, og vi har noget, der hedder timad. Det vil sige, dem, der måske ikke har appetit til morgenmaden, de har lige chance for at få noget havregryn eller noget havregrød i det første store frikvarter. Frokost, der går det lidt på turnus i de forskellige klasser, som så har opvasken, står for opvasken en uge ad gangen. Og aftensmaden, der har vi nogle faste madhold, som også kører på turnus blandt kosteleverne, som står for at lave mad, dække bord, rydde af og sørge for, at det hele kommer på plads igen. Jeg kom op, da jeg var 13 år gammel. Efter noget ballade derhjemme, så synes kommunen ikke, at det var sikkert nok for mig at være hjemme. Men så kom jeg herop, da jeg var 13 år, og det var hårdt, fordi jeg har jo heller ikke været god faglig. Men så kom jeg herop, så begyndte jeg at lære lærerne at kende, og så lærte de mig rigtig meget. Og jeg sugede bare til mig som en tør svamp, så sugede jeg mig bare helt fuld af faglighed. Altså jeg kunne lige pludselig alt. Nu får jeg 10 til eksamen. Vi følger selvfølgelig den normale undervisning og de krav, som er i folkeskolen i forhold til afgangsprøverne i 9. og 10. klasse. Men det, som er vores varemærke eller kendetegn for vores skole, er, at vi har en valgfagsordning eller en linjefagsundervisning, hvor eleverne har mulighed for at fordybe sig 3 eftermiddage om ugen i de mere musisk kreative fag, hvor det ikke er sådan den boglige undervisning, der er i højsædet. Det kan også være idræt og forskellige art, billedkunst og forskellige. Altså man skal sige, de fag, hvor man lærer noget uden nødvendigvis at sidde med en blyant og et stykke papir i hånden. Som eksempel på vores valgfagsordning har vi nede i musiklokalet, hvor ungerne som sagt kan få lov at udøve deres kreative talenter og potentiale. Sukkerforsøg. Der findes forskellige ting, som vi skal prøve, og det er, at vi skal se, hvad der er sukker i. Det her, honning, det er der naturligt sukker i. Vi har valgt at lave en science-blok, hvor vi har alle de naturfaglige fag, det vil sige geografi, biologi, naturteknik, fysik og kemi, har vi som en samlet blok, hvor ungerne får lov at stifte bekendtskab med, hvordan verden hænger sammen og er skruet sammen. De dråber! Sjaskegøj! Ja, tak for besøget. Hvis I har lyst til at komme og besøge skolen, så er I altid meget velkommen. Tak for den her gang.